Det er egentlig sjovt. De fleste påberåber sig, at det er, at de træner efter videnskaben. Og videnskaben har bevist, og derfor gør vi de her forskellige ting. Prøv her. Hos os, der træner vi efter videnskaben. Og serotonin viser sig at være den nyeste videnskab, som vi kan belønne vores hund med. Den gamle er, at man kunne gøre det med adrenalin og sammen med dopamin i indlæringen. Det giver så bare stress. Det giver en afhængig hund. Det giver en hund, der bliver junkie, når man gør det. Og alle udbyder den træning. Jeg har endnu ikke set nogen, der bruger serotonin. Og hvis du gør det, så skriv gerne mail til mig. Fordi så vil jeg super gerne snakke med dig. Men jeg andre kunder, I har altså en mulighed for ikke at lave en stresset hund, for at lave en familiehund. Det er bare at komme ind på onlinehund.dk. Så skal du se, hvordan man laver en ustresset hund. Så jeg håber, vi ses derinde. Så vil Lulu og jeg tage ned på stranden. Den er lige her, og ja, det er en hundestrand, og ja, vi må gerne gå løs, og det gør vi så. Vi ses. Kom skal.